Lars Kroh, ja. Nu er du mødt op. 24 spillere tilbage, og du er den bedste dansker de sidste 7. Hvordan er det? Jamen, det er da bare sjovt at prøve, og så må vi jo se, hvad det kan bære til. Og du havde vel aldrig nogensinde i din vildeste drømme om at nå dertil, hvor du er i dag? Nej, ikke helt så langt som det her, men jeg har da troen på min egen evne til poker, så men måske ikke så langt som det her. Jeg havde måske håbet på bare at gå videre til der 2 og tage den derfra. Og i dag, der er der sikkert mange, der har tjekket dig op på dig og fundet ud af, at du ikke har den store erfaring i de her turneringer, og sikkert vil spille på dig. Hvordan vil du forholde dig til det? Jamen, det vil jeg simpelthen ikke så meget igen, at jeg er nødt til at spille min kort, som de også er. Altså, så som vi snakker meget om blandt venner og dem, man nu snakker med, at jamen, jeg har 2 kort, de har 2 kort, og så tager vi den derfra. Og følte i går og sad med Pelle derinde, at jamen, han er en god spiller, det er der ingen tvivl om, men han har egentlig rimelig godt styr på det her igen, altså selvfølgelig. Det tror jeg nok, det skal gå. Det tager, som det kommer. Du fortalte mig også tidligere i dag, at der også har været nogle af de der professionelle hen og roster. Ja, der er nogle af dem, der har været hen og givet mig en hånd, og så har jeg spillet godt og sådan ting. Så det er kun dejligt. Strategien i dag fra udlægget og det bord, du har, har du en kommentar til det? Ja, men altså, vi må tage det, som det kommer. Jeg ikke afsløre alt for mig lige nu. Der er jo nogle danskere på bordet, så vi tager den, som det kommer, og så må vi se, hvad der sker. Du er jo i gang med at lave en omvendt guldhammer, kan man sige. Eller en gentagelse af guldhammers præstation fra sidste år. Og guldhammer, han har sagt til dig, at du skal bare give den fuld gas. Ja, nu skal vi også passe på, at vi ikke træder pedalen helt i bunden, for det kan også gå galt. Så det så vi da måske lidt sidste år, at det gik for gas igen. Og man skal variere det og finde sine spots, og det er det, vi skal køre efter. Han har også sagt til mig i dag, at du skal lade være med at lave en guldhammer på finalebordet. Ja, men det vil jeg heller ikke håbe at gøre. Men det kan jo kortslutte lige pludselig, det ved vi jo. Altså det, lige pludselig laver man en fejl, og så kan man være ude. Det kender vi jo. Hvis du når finalebordet og skal spille i morgen igen, er det så pengene, eller er det første præmien, du går efter? Jamen, pengene har det selvfølgelig betydning, når vi kommer på finalebordet. Så begynder vi at snakke om større penge, men titlen har der også noget at sige et eller andet sted. Måske for fremtiden. Kunne man jo måske, ja, ville det måske være en god ting at have en ATP-titel på ryggen, men altså, der er lang vej. Nu har du en god jysk accent, og der er også noget med, at de pokerne ikke på nettet. Det fortæller lidt om, hvilken anden Lars vi har med at gøre her. Ja, men altså, jeg er jo bunderøv med stor B, og har altid været det. Og det har jeg været glad ved i mange år. Og mit nick på nettet, det stammer også lidt derfra. For jeg har kørt noget traktortræk i tidens morgen, så det er ikke nemt at lave om i dag. Så der er traktortræk på i dag også? Ja, sådan er det jo.